Hej, vi har valgt emnet vandforsyninger i Singapore, og jeg vil gerne starte med at fortælle om de første fire forskellige vandforsyningsmetoder. Øh, den ene hedder, opsamling af regnvand, den anden hedder New Water, og den tredje hedder øh, importeret vand, og den fjerde hedder afsaltning af havvand. Øh, Vi har valgt at fokusere på to af de her vandforsyningsmetoder, og den første vi har valgt at fokusere på er New Water. Øhm, New Water betyder, at man tager vand fra husholdninger og spildevand, andre slags spildevandskilder, og renser, så man kan genanvende vandet, som blandt andet drikkevand. Og spildevandet renses gennem fire forskellige stadier. Det første stadie hedder filtrering og mikrofiltrering. Det foregår ved, at vandet presses igennem en membran, så faste stoffer og partikler og indcellede organismer fjernes. Det filtrerede vand indeholder nu kun opløste salte organiske stoffer. Andet stadie, den kaldes omvendt osmose. Det vil sige, at bakterier, virer, tungmetaller, nitrat, klorid, sulfat, desinfektionsprodukter, karbonhydrater og pesticider kan ikke komme igennem membranen. Kun H2O, CO2 og O2 kan komme igennem den semipermeable membran. Vandet bliver på den måde næsten helt rent. Den tredje fase omhandler, at vandet føres gennem rør, hvor der er tilsat ultraviolet lys. UV-desinfektionen har til formål at dræbe alle tilbageværende organismer. Den fjerde fase, efter UV-desinfektionen, er vandet 100% rent, og det er så rent, at hvis mennesker drikker det, mineraler og salte vaskes ud af kroppen. Så tilsætter man salte og alkaliske kemikalier for at få vandet til at genoprette pH-værdien. Det var lidt om New Water, og nu vil jeg gerne fortælle lidt om afsaltning af havvand. Afsaltning af havvand er en omvendt osmose. Osmose er en naturlig proces, som foregår mange steder på jorden, for eksempel i planter. Osmose betyder, at når to væsker er adskilt af en semipermeabel membran, den væske, der har det højeste saltindhold, vil prøve at trænge igennem membranen til den anden væske, indtil saltindholdet er ens på begge sider af membranen. Omvendt osmose er en omvendt proces af osmosis. Den her metode den bliver brugt som en filtreringsteknik, da man via membranen kan få frafiltreret både ioner og opløste stoffer i vandet. Omvendt osmose foregår ved at sætte tryk på væsken med det højeste saltindhold, så det siver igennem membranen. Membranen er tilpasset sådan, at kun vandmolekyler kan passere de mikroskopiske porer. Dette betyder, at man slipper for forurening af f.eks. tungmetaller og kemikalier, virer, bakterier, men der vil altid slippe lidt igennem membranen, da man kun kan rense vandet med op til 95%, op til 99%. O2 og CO2-gasser er mindre end vandmolekylerne, og de vil altid slippe igennem membranen i omvendt osmose, hvilket resulterer i, at vandet vil indeholde det naturlige oxygen. Omvendt osmoses kan alt sammen opdeles i tre begreber. Første begreb er råvand. Det er det urensede vand, der leder igennem filtrene. Det andet begreb er koncentrat. Det er det frafiltrerede vand med høj saltholdighed. Tredje begreb er permeate, og det er det filtrerede vand. I afsaltningsanlæg vil man have renset vandet til en international standard. Derfor er der forskellige teknikker og processer, der bliver brugt til at sikre renheden af vandet. I store træk vil et afsaltningsanlæg altid indeholde et forfilter, mindst 2 filter med et omvendt osmoseanlæg, et sedimentfilter eller nanofilter og et aktivt kulfilter. Sedimentfilteret er et grovfilter, som ikke leder noget igennem over ca. 5 um.
Dette filter blev brugt, så der ikke sætter sig noget i membranen, hvilket ville slide på membranen. Filteret tilbageholder rust og sand. Nogle anlæg har også et nanofilter, som er et finere grovfilter, som tilbageholder alt over 1 UM og anvendes i områder, hvor vandet er mindre forurenet. Det aktive kulfilter fjerner f.eks. klor og en masse andre kemikalier, og fjerner også smagen, og lugten og farven. Til sidst er der efterbehandling af vandet, hvilket er, når det går igennem et resinfilter. Vandet bliver renset ved det tidligere nævnte filter for ca. 95 til 99% urenheder, men især silikat er en af de meget uønskede faktorer, der er tilbage. Ved hjælp af et resinfilter på permanentafgangen tilbageholder man cationbytter og anionbytter. De sidste er uønskede rester i vandet. Grunden til cationbytter bliver brugt i resinfilter er, at der er en negativ spænding, og de binder de positive ioner, kationer, katoner, som calcium og magnesium, samt metalioner som kobber, zink og krom, som man ikke ønsker at have i vandet. Dette er det samme med anionbytter. Anionbytter har dog en positiv spænding og indeholder ammoniummoner, der optager de negative ioner. Figuren, I ser på billedet, illustrerer et aftalningsanlæg. Dog kan man tilsætte en boosterpumpe, som øger tilgang til trykket, så der kommer mere tryk på membranen, og mere vand bliver trykket igennem. Membranen har en holdbarhed på ca. 2-3 år. Dette afhænger dog meget på størrelsen af anlægget, hvor ofte det bliver gjort rent, og hvor meget det bliver brugt. Singapore er et lille bitte land, og hvorfor de bliver nødt til at have de her vandforsyningssystemer, er der en god grund til. Singapore er cirka lidt større end Bornholm, og der bor 4,6 millioner indbyggere. Der er en meget tæt befolkningstætheden er meget tæt, og Singapores geografi har stor betydning for, hvordan man sikrer sig drikkevand. Singapore er en ø, som ligger meget lavt i forhold til rent geografisk ligger Singapore meget lavt. Det gør, at deres grundvand, det resulterer i, at deres grundvand er meget salt. Så ligesom i Danmark, hvis vi er ved at løbe tør på vand, så kan man ikke bare i Singapore bore efter fersk grundvand, for det har de simpelthen ikke. Vandet er alt for salt i Singapore. Til gengæld regner det cirka 4 gange så meget om året i Singapore, som det gør i Danmark. Og det gør, at de har 17 store vandreservoirer, hvor vandet renses, inden det kan sendes ud til forbrugerne. Singapore er et af de eneste lande i verden, der har særskilt kloakering til deres regnvand, og særskilt kloakering til spildevand fra husholdningerne. Jeg vil gerne fortælle lidt om tungmetaller, som for det meste er giftige i større doser. Nogle tungmetaller har vi til gengæld brug for. Nogle af de tungmetaller, som er livsvigtige, er kobalt, kobber, mangan og zink. Tungmetaller, som er giftige, er cadmium, bly og kviksølv. Når de slipper ud i omgivelserne med røg, spildevand og affald, så kan de ikke nedbrydes i naturen og er giftige, selv helt ned i små koncentrationer. Nogle tungmetaller ophoses i levende organismer. Hvis organismerne optager mere end de udskiller, sker der det, man kalder en biokumulation. Det betyder, at hver gang en levende organisme optager mere end den udskiller af miljøgiften, vil denne ophobning forstærkes. En baby kan allerede blive udsat for dette i moderkæren, hvis moderen optager for mange tungmetaller. Vi kan få tungmetaller i kroppen på rigtig mange måder, blandt andet ved at spise mad, drikke vand. Der kan være tungmetaller i luften, der kan være tungmetaller i medicin, der kan være tungmetaller i tandfyldningsmaterialer, der kan være tungmetaller rigtig mange steder. Organisk kviksølv bliver er fedtopløst og kan gennembryde de fleste barrierer i kroppen, cellevægge og aflejres derfor i fedtholdige organer som f.eks. hjernen, leveren, nyren. Tungmetaller kan være i blodet
kortvarigt, fordi at blodet virker som et transportprogram indtil tungmetallerne bliver aflagret i. Vi mennesker kan ikke bruge havvand til en af de vigtigste kilder til mennesker, som er drikkevand. Kroppen består af en masse vand, og i løbet af dagen udelukker nyren en masse salt for at holde kroppens væskebalance ved lige. Og man siger, at man cirka skal drikke 1,5 til 2,5 liter vand om dagen. Det er for at holde kroppens væskebalance ved lige. Kroppens væskebalance er en proces af osmose. Saltvand er tungere end ferskvand, og da saltvand er tungest, vil kroppens celler afgive ferskvand for at udligne saltkoncentrationen, så den er ens for begge sider af membranen. Når man drikker saltvand, får man et saltindhold i kroppen, som er højere end hvad nyrerne kan udelukke. Det medfører, at cellerne i kroppen udtørrer, og kroppen begynder at afgive ferskvand for at udligne saltkoncentrationen. Det medfører, at kroppen lukker ned, og man får kramper, og man kan risikere at få hjerneskader. Hvis man er rigtig uheldig, kan man gå hen og dø af det. Newater er en god måde at sikre sig drikkevand ved genbrug, men der er nogle problemer med det. For eksempel er der et vandforsyningsanlæg, der hedder Marina Barrage, hvor der nemt kan forudses næringsstof og saltophobning. Det er ikke et analyseret problem, men Singapores regering og befolkning tror, de kan finde en løsning på det, inden problemet opstår. Singapores elforsyning er 100% baseret på fossil brændsel, og det skaber et problem, fordi at det er et stort energikrævende projekt at holde gang i de her vandforsyninger. Og det er så den negative del af Newater og afsaltning, fordi Singapore har ikke de store investeringer i fornybare energikilder. Økonomisk set er Newater skidesmart, fordi at det er billig vand. Vandet koster mellem 3 og 10 kroner per kubikmeter, og det er billigere end at lave afsaltning af havvand, og det skulle også smage bedre end afsaltet havvand. Vandet i Singapore bliver renset med klor, som kan give en lidt anderledes smag, men det er en hygiejnisk nødvendighed.